Mads Madsen, pæn goddag. Når der skal vælges bundmodul til nybyg eller større omforandring, så har du nu mulighed for at bygge selv eller designe din egen løsning. Først skal du vælge, om dine PEX-rør skal tilsluttes forfra eller bagfra. Tilslutning fra varmekilde. Vælg varmekilde. Vælg fabrikat af veksler. Vælg placering af manifold. Hvor mange koldvand skal der sættes af til? I hvilken side har vi vandtilførsel? Skal den være forberedt for vandmåler? Forberedt for vandbehandling? Placering af tilslutningsventil. Antal varmt brugsvand. Antal gulvvarmekredse. Til sidst vælges omløbssæt. Nu har vi en løsning, hvor både manifold og skjult røroverføring er isoleret med 30 mm. Her er der mulighed for at skrive en bemærkning til os, specielle ønsker, eller måske bare ringe mig op. Nu har du både en tegning med mål og en pris. Kan puttes i kurven eller gemmes, hvis du er i tilbudsfasen. Du kan fortsætte med at bygge din egen styring, hvor vi koder, eventuelt sammenkobler flere rum, nummererer, kobler aktuator til master. Det er også muligt at skrive i fri tekst, for eksempel at ordre på styring afkaldes, så ligger den klar hos os, når du kommer til montering. Tak for nu.